Hallo? Det er Federsen. Jeg synes lige, jeg vil gøre opmærksom på, at jeg kvær mine forbindelser op efter har formået at få viceborgmesteren med til vores generalforsamling i aften. Regnskabet er så fint, at det nok er ved at vise frem. Glimrende. Så vil jeg glæde mig endnu mere til at forelægge det. Og ja, selvfølgelig ved jeg, at de er formand, men det må da være mig som kasserer, der skal fremlægge og kommentere regnskabet. Næh, hør. Næh, hold. Næh, stop nu lidt. Hør. Kunne de ikke lige ekspedere mig? Ja, lige et øjeblik. Ja, jeg har travlt. Jeg skal nå et tog om 3 minutter. Ja, så skulle de tage og skynde dem lidt. Jeg skal bare have 30 års frimærker. Det er lugen ved siden af. Jamen, der står jo frimærker her. Ja, men kun hele ark. Undskyld, jeg hørte ikke det sidste, de sagde. Jeg siger, det må fanden galme være mig som formand, og som den myndighederne regner med, der forelægger regnskabet. Som kasserer skal de kun sørge for, at det stemmer. Ja, det må de kunne forstå. Har de flere indvendinger? Så ud med dem! Jeg synes, det er uretfærdigt, at de skal høste palmerne af de løg, jeg har sået. Ja, så er det godt, lille pakkepostmester. Den slags insinuationer hører ikke hjemme i denne samtale. Må jeg blive fri for dem? De irriterer mig! Jeg er i kraft af min viden om offentlig administration blevet valgt til formand. Og at arbejde, jeg har påtaget mig, passer jeg til punkt og prikke og på klokkeslæt. Ja, så er det godt. Så er det godt! Jeg siger, så er det godt! Vindel her! Ja, undskyld, det var alt grunden til at bygge en garage på Vingevej. Der er kaffepause!